Halløj, og velkommen i fængslet igen. I sidste episode prøvede jeg at sælge min celle, og det gik ikke så godt, må man sige. Men jeg loggede af, og så kiggede jeg lidt på kommentarerne, og så jeg, at der var en, der hed Emil, som havde budt 35 poletter. Og det er jo en flot pris. Så jeg fik lige kontakt til ham, og han skulle gerne være på vej nu. Håber jeg. Okay, der er en, der hedder Uffe, tror jeg, som er inde, som er en eller anden. Det ved jeg ikke, hvem det er. Nå, men håbet er så, at vi kan få solgt cellen alligevel til ham her, Emil. Og jeg har aftalt med ham, at jeg lige får lov til at blive her. Jeg lige får at til cellen, og at jeg lige kan have nogle ting liggende her lige et kort øjeblik. Så det er planen. Men vi skal have Emil herned til cellen, og så vender jeg tilbage, når det er lykkedes for mig. Så vi ses om lidt. Og jeg er tilbage igen, og jeg har fået Emil. Jeg har fået Emil med ind i cellen. Nu skal jeg bare have ryddet den for alle, som ikke skal være fint. Sådan der. Godt. Sådan der. Jeg skal lige af med noget af alt det her, som jeg har fået på mig af alt muligt skrammel. Jeg ved faktisk ikke, kan jeg trykke shift og så få det på? Ja, det kan man. Sådan der. Alt muligt skrammel har jeg. Sådan der. Og jeg fik en hel masse. Jeg ved ikke, hvor alle de her poletter de kom fra. Sådan der. Sådan der. Nu skulle vi gerne få en hel masse stierpoletter. Og jeg kan få noget at spise, for jeg er godt nok blevet sulten. Hold da op. Alt det her handleri her, det er mega spændende. Wow. Det tror jeg passede. Ja. Sådan der. Så skal vi lige af med nu af alle de her. Hold da op, hvor jeg har mange poletter. Det er jo helt, det er jo fuldstændig crazy. Jeg skal bruge en kiste, hvor der ikke er så meget i. Nå. Fedt, fedt, fedt. Så lykkedes det også at få gennemført handlen alligevel. Der er ikke plads. Der er ikke plads. Jeg har så mange poletter. Man skulle tro, jeg var en stor kendt YouTuber. Nå. Okay, man skal trykke CE. Slet. Men der er lidt mange ude foran lige nu. Det er lidt et problem.
Det er det faktisk. Bum, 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 bum. Jeg prøver lige at hoppe ud. Sådan der. Okay. Sådan, jeg er stadig med dig. Sådan der. Yes. Mm-hmm. Slet. Ah. Så lykkedes det. Ja! Yeah! Hurra! Sådan der. Skal jeg bare have... ikke... Sådan der. Så tror jeg, vi er ved at være gennemført det, og det er rigtig lækkert. Jeg har det rigtig godt med, at jeg har fået solgt cellen. Og jeg er tilbage igen. Og lad os lige se en gang. Det er nogle dage siden, at jeg optog den første del af den her episode. Oh, ja, vi har mange, dejlige mange, har vi. Og vi skal ud og dele nogle af de her ud. Vi kan lige godt tage nogle af dem frem. Sådan der. Sådan. Se. Jeg sidder faktisk, og jeg har lidt svært ved at spille, for jeg kan ikke så godt bruge min venstre hånd. Det kommer der en lille... Der er kommet en lille kanalopdate omkring det inden for nogle uger siden. Så hvis du har set den, så ved du godt hvorfor. Jeg prøver lige, fordi jeg vil godt lige have den her episode i kassen, sådan så den får den rigtige længde. Men vi må lige se. Åh, oh, der er også, jeg har masser af poletter. Men jeg skal lige se en gang. Skal lige se, hvor mange vagter har vi. Ingen vagter whatsoever. Så kan jeg godt fortælle en ting. Så står den altså på... Så hvis I synes, jeg spiller endnu dårligere, end jeg plejer lige nu, så er det simpelthen et spørgsmål om, at jeg ikke, at det tager mig lidt længere tid at lige ramme knapperne. Jeg ved godt, at jeg ikke er verdensmester i forvejen, men hvor var mit svær hen? Jeg synes, det havde svært. Det kan vi også godt tage. Dem her kunne vi også godt tage med. Nu må vi se, om vi overlever. Det er ikke sikkert. Der. Hvor mange er vi på? Vi er ikke ret mange på. Det er svært sådan der. Sådan der, sådan der. Hvor har vi mit svær? Der har vi mit svær. Sådan der. Sådan. Så tager vi lige det her på. Nå, det er en forkert knap at trykke på, så derfor. Men det må I lige, det bliver simpelthen nødt til at leve med i dag. Men der er jo ingen vagter. Det satser vi på, der stadig er. Det værste, der kan ske. Det værste, der kan se, kan ske, er, at... skal vi se en gang. Vi har den her. Den skal vi ind i. Ja. Det lagger helt, helt vildt. Sådan der. Jeg må lige se, om jeg ikke kan løbe afsted her. Ned til hulen. Vi har godt nok givet ham hernede nogle penge, men han får lige, eller nogle poletter, men han får lige nogle flere.
og så røg vi af. Ah, det er bare skidt, når det sker. Ved du hvad, jeg vender lige tilbage om lidt, når jeg forhåbentlig er kommet ind igen. Så vi ses. Ja, jeg er inde igen. Og jeg ser ud som om, at jeg overlevede uden problemer. Vi er nede hos Spillemose igen. Og Spillemose, nu får du hjælp igen. Ah, jeg kan næsten ikke hoppe op. Sådan der. Nu får du lige nogle flere poletter igen. Og så skal du altså, nu skal du altså lige tage dig, nu skal du tage dig sammen. Og se at få skaffet de penge, du mangler, så du kan komme op i A. Du skal op til mig op i A, så vi kan få nakket ham elgen. Sådan der. Det er selvfølgelig lidt så surt, hvis jeg mister mit svær her. Mit diasvær, men på den anden side, så er der så mange diamanter i min celle, så ham, der har købt cellen der, han kan bare lave nyt. No problemers. Men jeg har faktisk en anden en, som også er flink, som jeg faktisk har glemt, hvad hedder, som jeg tror, jeg har et cellenummer stående til. Spørgsmålet, om jeg kan finde, finde hans celle. Ham vil jeg egentlig også gerne give noget. Der, vi skal den vej her. Og vi har også Dennis. Mega nice Dennis. Han skal også lige have en håndfuld mere. Og ellers så tror jeg bare, at jeg går ud og hjælper og deler ud til nogle af dem, der er. Måske efter jeg lavede et par stykker til ham, som købte cellen. Fordi hvis jeg ikke har noget at bruge dem til, så er der jo ikke nogen grund til, at nu skal jeg have købt mig noget at spise. Kokopiv. Jeg tror, Kokopiv vil gerne være med i videoen. Det får Kokopiv så lov til. Okay. Og det er næste gang. Ja, hvis du kommer med dig herind, så dør du. Så er enkelt af det. Sådan, det gjorde Kokopiv ikke. Åh, det er rigtigt, vi havde også det der. Har jeg ikke fået... Jo, det har jeg. Hvorfor løber jeg rundt? Nå, jeg har fået taget ind for meget med dem her. Der bliver noget for ham der, som har købt cellen. Jeg tror, han får lov til at beholde de poletter, jeg havde. Nedenunder. Og så går vi ned, og så giver vi Dennis endnu flere, og så kan han forhåbentlig også snart rank op. Skulle vi lige... nu er der vagt på, faktisk. Okay. Så er det måske lidt dumt, det her. Gud, om det var det før også, og det bare var mig, der ikke har set det. Så jeg ser, så er det nummer 4. Og vi har heldigvis stadigvæk svært nemt ved hånden. Så vi kan hurtigt få fat i det, hvis der er nogen, der kommer og vinder. 1-2. Har vi Dennis Mega Nice. Dennis er mega nice. Er her stadigvæk. Så er der en Dennis er mega nice. Nu er det Svig, der er mega nice, faktisk. Det håber jeg, du værdsætter. Det er jeg sikker på, du gør. Hvem vil ikke være glad for sådan en gave her? Altså, der er rigtig mange, der har hjulpet mig herinde. Og der er også nogen, der har skrevet kommentarer. Er det så meget, du vil give noget? Sådan noget. Jeg vil rigtig give alle dem, der har hjulpet mig. Vil jeg egentlig rigtig gerne give noget, men det er umuligt at give jer noget, når I ikke er på samtidig med mig. Og jeg må også indrømme, at jeg kan faktisk heller ikke huske alle, der har hjulpet mig. Det er ikke nogen ond vilje, men der er sindssygt mange dejlige mennesker, der har været inde og hjælpe mig henne. Så det er altså lidt derfor. Se en gang. Vi kan sælge sådan der. Jeg ved ikke, hvorfor jeg sælger mig egentlig. Kunne jeg egentlig godt have lavet være med. Nu har jeg i hvert fald penge nok. Så har jeg lige lidt lommepenge. Og jeg tror ikke... Det her kan jeg også lige så godt få. Jeg tror ikke, at ham her... Emil her, som har købt min celle, han mangler noget. Sådan der. Og kylling i stedet for... det er bare så meget bedre. Sådan der.
synes ikke, de taler så pænt op i A. Nå, men ved I hvad? Jeg vil lige prøve at se. Jeg vil lige... Åh, det var godt, jeg tog mit gear af, kan jeg se. Der kom lige vagten der. Jeg vil lige prøve at se, om jeg kan finde ham, den sidste. Hvis jeg har stadigvæk har navn og nummer stående til cellen. Og så vil jeg se, om jeg kan finde cellen. Og så ses vi lige om lidt. Ja, jeg er tilbage igen. Og ved I hvad? Det er håbløst. Selvom der kun er, nu er der så 79, så kommer jeg, bliver jeg nakket hele tiden, hver gang jeg er på vej hen for at dele poletter ud. Så nu har jeg mistet alle mine poletter igen, og nu gider jeg helt seriøst ikke mere. Det er pp, men derfor er det nogle gange lidt ærgerligt alligevel, at man ikke kan få lov til bare lige at komme hen og hjælpe nogen, uden at man absolut skal slås ihjel. Så, sådan det. Det beklager jeg dig, som boede i, det var Tobi, tror jeg faktisk, der boede inde i 1389. Du skulle have haft en masse poletter. Det fik du altså ikke, fordi jeg blev slået ihjel flere gange. Så, men tusind tak, fordi I så med. Husk at smide et like, hvis I godt kunne lide episoden. Og så tror jeg altså helt ærligt, at næste gang, så siger vi farvel og tak til B. Og god dag og halløj til A, og det glæder jeg mig sindssygt meget til. Skriv gerne en kommentar, hvis der er noget. Og ellers have en helt fantastisk dag. Og så ses vi. Hej hej.